Hold da kæft. Nomineret? Bettina? Jeg er blevet nomineret? Hold da kæft. Hvad er jeg nomineret i? Det står der ikke noget om. Jeg har bare fået en sms, at jeg er blevet nomineret. Ved du, hvad jeg tror, det er? Kan du huske det der Politikken? De lavede sådan noget, hvor elever kunne nominere deres lærer til at blive Danmarks bedste lærer. Jeg tror faktisk, der er nogen, der har nomineret mig. Danmarks bedste lærer. Det må jeg lige... Hvad søren er det? Ja, her er det. Vinderne. De har allerede kåret vinderne af Politikens undervisningspris. For satan der. Det tænker jeg ikke. Hvad står der? EO Gymnasium. KT. Jeg ved ikke engang, hvad KT. Gymnasium. Jeg ved ikke, om handelsskole. Deutsche Nacht. Jallerup. Lone Møller. Iben Sassen. Ej. Nå. Nej, det var ikke det der Politikken. Det er også en lorteavis. Ved du, hvad det kunne være? Jeg har begyndt at lave de der undervisningsvideoer til eleverne. Jeg tror, de har nomineret mig til en Oscar. Nej, men de giver også Oscar til dokumentarfilm, og der skal nok også være sådan noget dokumentar for verdens bedste undervisningsvideo. Jeg prøver at lægge Oscar på der nominee. Category Education. Professor Higgins. Nej, det bliver heller ikke til en Oscar den her gang. Heller ikke det. Måske næste gang. Zulu Award. Det kan sgu da være, at de har nomineret mig til en Zulu Award. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Men jeg har da hørt om det. Der står i beskeden, at man kan gå ind på et eller andet book og se Jonas Hapsø. Ja, det er en elev, jeg har der her i 7'eren. Nå, jeg må lige prøve en gang. Jeg ved ikke, hvad det er. Der ligger en film herinde. Må jeg lige se, hvad det er. Så er champion blevet nomineret til at hoppe i vandet. Tak, Jannik. Vi har valgt at bruge vores frokostpause til lige at hoppe i havnen. Men før jeg gør det, så skal jeg lige nominere et par stykker. Og jeg nominerer Stefan. Jeg nominerer Sandra. Og så nominerer jeg vores fantastiske lærer, Midt Gillesberg. Jeg har seriøst tager den her udfordring seriøst, Midt. Så, men nu vil Flomme hoppe i vandet. Hvad sker der for ham? Hold da kæft. Og hvad står der så? I har 24 timer til at hoppe i Guds skønne vand. Lykkes det ikke, skylder I en middag og en biftur med alt betalt. Jeg har sgu da ikke råd til en middag til Jonas. Silje, jeg skal lige høre dig. Synes du, det er særlig smart at give sin lærer en udfordring 2 dage, før han skal give karakterer? Nej. Nå, det gør ikke. Det gør, at han er bedre. Vi skal lige passe på solen. Bettina, Lyset kommer den vej derfra. ved de godt, at han er bedre? Det tror jeg lige skal tage Hvor hensyn til. er du yndig? Der er ikke et øje tørt. Ej, hvad fanden? Du må da ikke filme mig. Du må da ikke filme mig fra siden. Nej, det klipper vi ud, det her. Hvorfor må du ikke filme fra siden? Aldrig fotografere en mand fra siden. Okay. Er du klar, Jonas? Det kan godt være, du undrer dig lidt over, at jeg står i dametøj. Men efter Grand Prix i går,
så er fremtiden, det er dametøj. Nej, det ved du jo alt om, det vil jeg ikke fortælle dig. Nå, vi skal til det, og beklager meget, at jeg ikke skriger som en sindssyg, når jeg hopper i. Lidt værdighed har man jo i behold, ikke Jonas? Vi er klar, det er Haraldsted Sø. Kan I hygge jer? Det kan være, det varmere herovre. Jeg tror, den er bundfrossen. Og det klipper vi bare fra det her, og så kører vi direkte, når jeg er derude, ikke? Så laver vi lige et klip. Jeg skal lige varme. Så vi ser bare, at jeg går ned. Klipper vi det herfra med at skrige, det er der ingen grund til. Lige ned i vandet hurtigt. Og så laver vi en cool afslutning. Og rister ham der Jonas lidt. Okay? Hold lige hårdtørren, så jeg får varme. Sådan ja. Hej Jonas. Så var det jo. Jeg får helt lyst til at melde sig ind i så mæreløse vinterbadelag efter sådan en omgang her. Jeg kan næsten ikke holde sig væk. Nå, jeg skal jo hjem og give karakterer. Jeg har fået udsættelse her til mandag. Så kan du have det rigtig godt. Ses. Han får højst 2 for det her. Nå Jonas, det var jo første del af lejen af festen. Det er rigtigt, jeg skal nominere 3 andre. Og har tænkt meget over det. Den første jeg nominerer, det er Dronning Margrethe. Så er det Barack Obama. Og hvad? Nå, det må man ikke. Så nominerer jeg HG07, HG23 og HG06. Det må man heller ikke. Nå, det skal være enkelte personer. Jeg nominerer Kenneth i HG23. Jeg nominerer Kenneth, førsteårsklasse, der var på guideskole i efteråret. Og den sidste Kenneth, det må blive ham tennisspilleren, for jeg kender ikke andre. Ja, det er de 3. Nu er jeg ikke så god på til det her med Space Look og lægge tingene deroppe på, så kan du ikke sørge for, at de får besked af mig? Det er fint. Hej.